I mændenes maddyst skal I lige om lidt møde 10 skønne singlemænd. De har alle sammen det til fælles, udover de singler, at de ikke aner, hvordan man laver mad. Men det skal der laves om på. De er alle sammen blevet udfordret af velmenende mennesker i deres liv til at være med i konkurrencen om at blive den bedste i et køkken. Så i løbet af de næste 9 uger skal de, under kyndig vejledning, lære at lave mad. Men det er ikke bare sjovt det hele. Hver uge sender vi en hjem, og til sidst så står der bare en enkelt tilbage. Velkommen til Mændenes Maddyst. Velkommen til, kære mænd. Det er her i EUC's lokaler i Haderslev, at I skal konkurrere om at blive den helt store vinder af Mændenes Maddyst 2018. Men inden da, ja, der venter en del kulinariske udfordringer. Og til at vurdere jer og hjælpe jer på vej, der har vi allieret os med 2 af Sønderjyllands bedste madkendere. Rikke Bottler er kogebogsforfatter, foredragsholder og holder også madkurser for både børn og voksne. Og fælles for alt, hvad Rikke har fingrene i, er, at det altid har fokus på sundhed, lokale råvarer og ikke mindst Sønderjylland. Danske råvarer, økologi og ærlig mad helt uden E-nummer har altid været det vigtigste for Rasmus Vemmelund. Han er uddannet kok og arbejder til daglig i Kolding, hvor han driver og ejer den nystartede gourmetrestaurant Bror Ditlev. Velkommen til, Rikke og Rasmus. Tak for det. Vi har glædet os helt vildt til at se jer i dag, og vi glæder os til at smage på godterne. Ja, og jeg glæder mig bare til at give jer både pisk og gulerød. Ja. I skal være med til at vurdere de her mænd. I skal være med til at finde ud af, hvem er det, der skal hjem, og hvem er det, der får lov til at blive. Niveauet, det er jo svært. Vi regner med, at de alle sammen starter lavt, men har da også en idé om, at de kan bare et eller andet. Er I klar til at høre, hvad dagens ret er? Ja. Jeg er da spændt på, hvad det er for nogle udfordringer, I kommer med, om det overhovedet kan lade sig gøre at få et produkt ud af det i sidste ende. Første opgave, den skal satme være let. Jeg frygter måske lidt, at vi skulle lave noget sovs. Min største udfordring, det var nok, hvis vi laver sovs. Jeg tror, min største udfordring i det her program, det bliver at lave mad. I dag skal I lave intet mindre end Danmarks nationalret. Stegt flæsk med persillesovs. Nej. Og det betyder altså med den her ret, at I skal koge kartofler, I skal stege flæsk, og I skal lave en opbagt sovs. For helvede. Nej. Nede foran jer, ja, der er altså opskriften, og der er der altså de ting, som I skal bruge. Hold kæft, mand. Sådan. Ja. Jeg tænker, at stegflæsk med persillesovs er ret simpelt. De har jo også en opskrift, så jeg tænker ikke, at det bliver det store problem. Det er til at gå til i hvert fald. En flot hvid sovs, og pas på med pandetemperaturen, når I steger flæsk. Det skal stege længe for at blive sprødt. I har 1 time til at lave den her ret. Så er I klar? Ja. Maddysten starter nu. Lige nu i køkkenet er der godt nok stille og roligt. Jeg skal love for, at folk koncentrerer sig. Jeg har aldrig prøvet at koge kartofler før. Så det blok skal nok blive lige en satsning. Så lige snart vi kommer ind i det skide køkken, så bliver de fuldstændig stille alle sammen. De har ikke noget at sige, de står og læser. Hvor meget skal kartofler her, ved du det? Er det ikke 20 minutter? Det er vist deromkring. Nu går det galt allerede nu. Står der ikke opbakket sovs? Jeg har fandme aldrig lavet sovs. Og så skal jeg lave en opbakket sovs. Jeg tror, jeg kan lave en smørsovs. Men den brænder sgu også bare på. Du har brugt sådan en saltkværn. Er du allerede ved at krydre? Ja. Hold da kæft, mand. Hvor mange spidskefugle er der i sådan en her? Der er en deciliter. Men jeg ved ikke, hvor mange spiser skal fulde. En del, det var mange spiser skal fulde af det. Jeg hedder Flemming. Jeg bor i Vejle, 69 år. Dagligdagen det går med at være, jeg har en lille fotografforretning. Jeg laver portrætter til private, også til erhvervslivet. Jeg er jo et billedmenneske, og jeg har altid været optaget af film og teater og musik.
Altså problemet ved madlavning er, at jeg bliver sulten, og så skal det bare gå 20 bange hurtigt, ikke også? Jeg er jo kreativ med billeder og musik. Og hvorfor kan jeg ikke blive kreativ med mad? Jeg fatter det simpelthen ikke. Jeg kan jo mærke, når jeg får god mad, så er man i meget bedre humør, man bliver et andet menneske. Jeg mangler det der med at kunne lave mad. Det vil kunne berige mit liv, og især så vil jeg turde invitere gæster meget mere i mit hjem. Virkelig få den nydelse og den atmosfære i sit hjem. Men jeg kan ikke skabe det, og det er irriterende. Jeg synes, vi havde det meget sjovere lige før. Der er sgu ikke en, der siger noget. Ja. Men hvor meget er et bundt? Er det to af dem her? Eller? Er ikke bare en håndfuld? Kog kartoflerne i 20 minutter. Det vi godt her, hvor længe egentlig. Ej, det står jeg det her. Fik I det på bånd? For jamen, jeg står ved at kværne peber på, og deres liv, så falder den fra hinanden, og så ligger det ud over det hele jo. Jeg havde jo fået det, det skulle have, så det var jo fint. Hvad så, Flemming? Hvad går det? Hvad er middelvarme, og hvad er mellemvarme, og hvad er lidt varme, altså? Ja, det er jo gas, så det er jo ikke nemt, vel? Nej, vel? Nej. Men du er jo, du er jo hurtigt i gang med at stege, Flemming. Hvad er strategien omkring... Jamen, det er jo fordi, at jeg bliver altid for sent færdig, når jeg har gæster, når jeg endelig laver mad. Så bliver jeg altid for sent. Så nu skal det bare i gang. Den skal jo være sprød, siger dommerne noget om. Ja, det skal den. Er det nu, det bliver sprødt? Er det nu med fuld skræl? Skal den have fuld skræl? Sig det, sig det. Nej, jeg siger det ikke. Jeg siger det ikke. Jeg tror, det er ved at være den. Ej, jeg er spændt på det her. Ja, det er jeg også. Ham der er mesterkongen derovre, han kan nok lige jagte det på Sille. Jeg har nemlig set Bo Bæk, hvordan han gør. Nå, Harbæk. Ja? Hvordan går det? Godt. Håber jeg i hvert fald på indtil videre. Ja, nu er vi i gang med at stege det her kød her og kartofler sat over. Men du har gang i to ting? Jeg har gang i to ting. Ja. For den ene skal koge lang tid, den anden skal have en lidt kort periode med lidt mindre varme. Så det burde godt at kunne sådan arbejde lidt med sig selv, håber jeg på. Okay. Fordi man skal lige pludselig, så skal man tænke, åh nej, jeg skal lave sovs lidt. Og jeg skal lige holde øje med kartoflerne, og flæsk må ikke brænde på. Kartofler, de koger ikke engang endnu. Altså, Patrick. For satan, tror du, det bliver godt? Jo. Hva? Hvad er det, du rører med? En ske. En ske? Hvordan synes du, det ser ud? Jeg synes, det ser fint ud. Ja. Jeg skal lige hente mælken. Ja. Og du tager gryden med? Ja, ja. Ja. Og så har du skiftet til piskeris. Ja, ja. En god idé. Det ligner da sovs nu. Ja. Hvor meget mælk har du i den her? 6 liter. 6 deciliter. Okay, det lyder bedre, tænker jeg. Ja. Nå. Hvad sker der, Flemming? Nå, det var lidt lummer. Jeg hedder Flemming, jeg er 52 år, kommer fra Gørding. Jeg kører lastbil til daglig. Som chauffør også, der lever vi jo usundt. Så har vi også lille køleskab her. Så heroppe der har jeg min lille mikroovn. Så har jeg forloren hare med. Mine evner i køkken, de er sparsomme, for at sige det sådan. Jeg er single, og jeg har boet selv i cirka 11 år. Jeg håber, jeg kan lære at lave noget godt med, så hvis jeg en dag finder en, jeg gerne vil prøve at imponere lidt, det har jeg aldrig tur. Tænk nu, hvis jeg nu laver noget, der brænder på, som det vil være stor sandsynlighed for, og så vil de bare stikke af, måske. Var det ikke brun sovs? Var det brun sovs, vi skulle lave? Jeg tror, det er en ommer. Det her, det går jo fuldstændig. Det skriger jo bare fuldstændig galt. Det bliver brunt. Så må jeg lave så over. Og hælde det ud, og så prøvede jeg igen. Kære mænd, der er gået en halv time. Det betyder, der er en halv time tilbage. Okay. Fuck. Nå, hvordan går det ellers? Ja, men det går der fremad. Du er lige gået i gang med sovsen? Ja. For anden gang. For anden gang. Mm. Der gik galt. Det blev brun sovs, tror jeg. Skulle du aldrig se så fin en sovs? Nej, har du? Nej. Aldrig. Det er, der er ikke nok til to, så hvis det går galt, så gør jeg. Jeg tænkte, du kunne få alle det. Ja, jeg vil godt låne lidt. Du skal den lige stå og simmer, du ved. Ja. Det går da skide godt med den sovs. Altså, det er ingen panik. Forløbig.
Jeg hedder Patrick, jeg er 40 år gammel, kommer fra Jelling. Til dagligt der har jeg mit eget lille firma, hvor jeg sælger sport og fritidsudstyr. Ved siden af der er så personlig træner. Mit andet hjem det er jo vores lille fitnesscenter oppe i Jelling. Jamen, jeg laver nok mad fra bunden til mig selv, sådan som aldrig. Jeg kan nok godt finde ud af at koge kartoffel, men lige nu kan jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, om man skal have skinnet af først, eller om man skal... Hvis vi gik i gang med det lige nu, så vil jeg ikke kunne. Men nu har jeg lige fået en lille datter for et års tid siden. Hej. Nå, du nåede det lige. Jamen, jeg ser min ekskæreste og min datter næsten dagligt. Han kommer tit omkring spisetid. Jeg spiser nok så ofte hjemme ved min ekskæreste og min datter, fordi så ved jeg, så giver det lidt variation i kosten. Har du smagt på den? Ja, ja. Ja? Hvad smager den af? Ja, læg dig udtale mig om. Er du ved at lave brun sovs igen nu, Flemming? Det er simpelthen for gammelt, det smøger jeg på. Flemming, er det din flæst, den her? Nå, ja. Jamen, det... Dorte kommenterede lidt på, at det... at jeg måske skulle tage og slukke lidt for den, så det gjorde jeg så. Så tak til Dorte for hjælpen. Okay, ud sort, det er jo ikke en smag. De har jo misforstået opgaven. De er ved at grille det. Det må man sige. Bare brænke det. Hvad så, Ravik? Det ryger da lidt herover i maskineriet ved dig. Ja, det er godt. Ja? Hvad så? Spiser du flæsk sådan derhjemme ved dig? Jamen, vi får ikke ret tit flæsk derhjemme. Nej, det kan jeg godt se. Og det er jo både stegt og røget flæsk, vi får samtidig. Ja, det er det. Ja. Det må give lidt smag. Ja, ja. Jeg kan simpelthen ikke få et godt sprødt, som jeg gerne vil have et. Og få den rigtig brune, dejlige farve. Hvor er det ved at være, hvor det skal være? Det kunne godt tænkes. Det dufter i hvert fald så. Det er nemlig, men det er bare det der. Jeg synes bare, jeg kan få til at blive det sprød, jeg gerne vil have et. Ravik, held og lykke med det. Jo, tak. Tak. Jeg ved ikke, om de tror, sort er et krydderi, eller... Det skulle man næsten tro. Det kan ikke laves om. Du kan ikke gøre noget. Det må afleveres, som det er, og så må vi tage en derfra. Hvad farve har en persillesauce? Ej, du skal nok lade være. Skal det se sådan ud til at starte med? Ja, det kommer an på, om du bager eller laver sovs, jo. For helvede. Nå, men jeg bager så. Hvad sker der, Alexander? Jamen, jeg ved det ikke, altså. Det her, det er jo sådan noget... Ja, ligner sådan noget mysli. Må jeg mærke. Hvor lidt smør har du puttet i? På øjemål. Altså. Den, det bliver til en gang kagedej til at starte med. Nej, jeg laver noget nyt. Ja, det tror jeg er en god idé. Gør det. For helvede noget lort, mand. Ender med at blive stikflæsk uden persillesauce, det her. Hvad synes du? Vi skal de der klumpe med ned i bunden, så skal du bare røre. Vi skal lukke varmt, så lægge den op i bunden. Jeg tror, jeg prøver igen. Hvordan går med din sovs? Det er ikke begyndt endnu. Min der, det ligner sådan noget spaghetti. Alle gode gange tre. De blev helt vildt stressende at skulle lave den sovs tre gange. Stadigvæk med, at du skal holde øje med dit flæsk, og du skal holde øje med dine kartofler. Ej, det er noget pisse, det koger kraftigt ikke endnu, det her. Hvad så, Mike? Jamen, der sker jo det her kartoflen. Det var nok lige tidligt nok, jeg kom på med flæsken her, jeg er rej for. Tidligt nok? Jamen, prøv at se rundt. De andre er der længe. Ja, men vi skulle også først spise kl. 6, jo. Nej, hvor det koger for helvede. Jeg kan ikke få lidt af det, der koger, så for mit, det går helvede til her. Nej, får der skruet ned her. Er det... Hvad? Nej, det er vist dig. Drenge, hvad? Så er der et kvarter tilbage, inden jeres ret den skal stå op ved dommerne. Så kan vi nu gå i biffen, drenge. Helvede! Hvad siger du? Jeg siger helvede. Ja, også i den grad. Ej, det dufter ikke dårligt, men... Benjamin laver brun sovs. Ja. Jeg tror, du skal starte på den. Det går ikke godt. Det her. Ej, for en fortal. Ej, hvor smager det ulækkert. Det er bare... Ja, det er rigtig ulækkert at smage på, synes jeg. Hvordan smager det? Det smager, for at sige det på god dansk, af helvede til. Hvad tænker du så? Nu prøver jeg lige at se, om jeg ikke kan komme noget salt og peber i. Ja. Og hvis det så stadig smager mel, så laver vi en ny. Okay. Du har et kvarter. Ja. Hvad siger du? Skal jeg mere? Skal jeg smage på den? Helt galt.
Ja. Har du sat mig ikke ligesom min bedstemors? Nej, hun død. Hun er død. Og Rarbæk, du tager sovsen fra snart. Ja, men det er tredje gang nu. Det er tredje gang? Tredje gang nu, nu forsvinder jeg snart for mig selv. Da jeg er klar til simpelthen at kaste det hele, og så simpelthen sige tak for i aften. Lige nu er der ikke en eneste basilisovs, der ser ud til at lykkes. Nej, det er helt galt. Jeg frygter, når vi skal smage. Ja. Mm. Fuck du, det her lort fra dig. Ej, det er jo blevet sort, men du har for meget varme på. Ja, møj. Lav den op, lav den op. Det vil give aldrig lige sovs til det her, jo. For helvede, hvad for skal det her hen så? Hvor mange gange har I lavet sovs? Tre. Ja. Ja, det er så lige anden gang. Det går lige. Det er anden gang med dig? Ja. Ej, nu lort. Hvordan når du over med dig? Jamen, det... Jeg ved det snart ikke, hvad det hele. Så er vi ved at være der. Stille og roligt. Ja. Ikke for varmt. Hvad er det, du laver? Sovs. Der kommer overskud. Så er det nu, I virkelig skal til at tænke jer om. Der er 5 minutter tilbage. Vi har kraftedme ikke til sovs. Jeg havde en rigtig god plan til at starte med. Det var så der ved sovsen, det rigtig begyndte at gå galt. Det gik helt galt. Fuck! Bliver det så sovs engang? Nu er der ikke mere smørsnar. Ja, de vil godt lide mig at klappe på skulderen og sige, at det har du sgu gået godt. Og så har I ved at være der? Nej. Jeg tror, den er. Der er nu 3 minutter, til I skal være færdige. Hvor møg? 3 minutter. Det når vi ikke. Så er det Flemming. Held og lykke. Ja, tak. Der er 45 sekunder, til de sidste 2 tallerkener skal være fyldte. Mike! Han er ved at brænde sovsen af for 10. gang, tror jeg. Det er da fuldstændig vildt. Sæt, vil det gøre, du? Jeg ved sgu ikke, om det blev hvid. Og det er 10! 9! 8! 7! Jo, der kom der noget på bordet i hvert fald. Det var vel det vigtigste. 6! Jeg står der. Jeg har jo slet ikke serveret det. Det skal serveres pænt. Jeg skal jo have mit klæde her for helvede, mand. Så jeg står jeg må bare gøre sådan her med... Op med den, op med den, op på her, kom. Sådan. Jeg blev færdig til tiden. Jeg synes, det var i år. Det holdt hårdt, må man sige. Og Flemming, du var en af dem, som, hvor det holdt rigtig hårdt. Jamen, jeg vil ikke tidsregningen hernede, ikke som i Vejle. Patrick, du var jo vældig nervøs. Men det endte faktisk med, at du stod med den første tallerken heroppe. Ja. Hvad skete der? Ved jeg ikke. Så du er tilfreds med det, der står heroppe? Den står i hvert fald der, og sovsen på siden. Det bliver spændende at se. Og det er jo altså jer, der skal vurdere de her retter, når I sådan kigger ud over, hvad er jeres første indskydelse? Men, altså, jeg synes, det er rigtig fint, at alle har afleveret, sådan set. Og det var så det positive, du kunne sige der. Ja, og vi kan jo spise udenom det sort. Ja, rigeligt i sort. Skal vi ikke bare kaste os over det? Nå, Patrick, men... Æstetisk flot. Sprød flask. Flasken, den er for gummi. Den er for gummi? Ja, det er den. Kartoflerne er udkogt, men sovsen smager faktisk ret godt. Benjamin, ja. Her er brun sovs. Jeg laver, at man er et lav på persillesovs. Alexander? Ja. Det smager fandme ikke godt. Nå, for fanden. Det var lidt et nederlag at få smidt i hovedet, men ja. Laust? Ja. Jeg ved ikke, om I kan høre det helt herovre. Den knaser noget ind i munden på, kan jeg godt høre. Mere end de andres nok også. Så ved jeg godt, den er ikke for god. Ja, nu skal du passe på, at min sand er jo lige lidt ældre end min. Han er så dum. Flemming M. Ja. Hvor mange gange lavede du sovs? Det kan jeg ikke huske. Altså, der har vi jo kul. Jeg synes faktisk, at kartoflerne de er helt i skabet. Det er jeg stolt over, for at vi har lavet nogle gode kartofler. Mike? Ja?
Jeg tror ikke, jeg gjorde min mor stolt. Det tror jeg sgu ikke, da. Ja, det var den eksploderede peberkværn. Ja. Krydder er okay, men der mangler virkelig meget finesse. Det er vi bønder, det går vi jo ikke så meget op i, så det er... Rabæk. Det er nogle fine kartofler. Og mit flæsk, det var jo som kiks, så det var ligesom om, den gik jo i tre stykker længere, end de forsøgte, som vi kunne hakke i med en kniv. Og så den sidste tallerken, der blev afleveret. En lidt blød, ikke? Det må ikke blive sort, jo. Jeg har brændt så meget kød på i mit liv. Jeg brænder ikke på i dag. Kartoflerne har fået sådan. Tak for mad, Flemming. Ja, tak for mig. Dommerne har nu besluttet, hvem der er dagens bedste kok, og hvem der måske ikke har klaret sig helt så godt. Så lad os få en afgørelse. Dagens bedste kok er... Det er... Patrick. Ja, tak. Og hvorfor er det, Patrick, han er dagens kok? Jamen, din ret var meget afstemt. Kartoflerne smagte godt. Saucen var faktisk også ret god, men den var også værd. Fordi at det var jo lidt en vandmand, det flæsk, vi fik. men til gengæld var det ikke brændt, så det gik til din positive side, at de andre dumme sig. Og så er det jo også sådan, at der er nogen, der ikke har klaret sig så godt. Og I kender jo alle sammen reglerne. Der er en, der skal hjem hver gang. Og dommerne har i dag besluttet, at I alle sammen er så pivringe, så I skal have lov til at komme i morgen igen. Så er I klar til kamp og til at stramme op til næste gang? Ja! Vi glæder os helt vildt til næste gang i Maddysten. Det kan kun gå fremad. Og de er alle sammen lige dårlige, så de skal have en chance mere, og så næste gang, så er det alvor. Skål, tak for kampen. Ja.